tror jeg lige, jeg vil... Så nu tror jeg lige, jeg vil over i æblebutikken og se, om jeg kan købe et æble, for jeg trænger sådan til noget at spise. Hej. Et æble til 10 kroner. Det var godt nok dyrt, da. Her butikmand. 10 kroner for et æble. Ej, jeg... 20 kroner for en nusse. Nej, men jeg går bare igen. Hej. Hej. Nå, så må jeg se, om jeg kan finde noget andet. Det er heller ikke nemt at finde rundt her i den store by. Nej, heller ikke her. Nej. Det er godt nok lidt svært. Skal vi se, hvad der er herinde? Nej, det er FB-shoppen. Nej, her skal vi ikke ind. Ej, hvor det er utroligt. Jeg kan ikke rigtig lige se, hvor vi skal hen. Men lad os håbe, vi ikke snart, altså det bliver lidt svært. Det her. Det ved jeg ikke helt. Ding, så er der åbent. Så er der åbent. 50% af alle varer. Det var da fantastisk, mand. Jeg skal lige have et æble til 50%. Jeg fandt et halvt æble til 10 kroner nu. Det så du skal. Ej, der tog jeg godt nok fusen på os der. Helt ærligt. 50% står der derovre. Det er også 50%. Et æble til... Så burde det et æble til 5 kroner. Prøv at se. Det er en loserbutik, det her, mand. Det er helt vildt. Er du for dårlig til at give lusinger? Kan du mærke? Eller vil du hellere have en med den her? Nej. Så jeg råder det til at gå afsted nu. Okay. Jeg tror bare, vi siger tak for i dag. Okay, jeg var godt til at aldrig handle i en æblebutik. Det er dyrt.